Jeg har glædet mig rigtig meget til ABC-dagen. Jeg synes, at allerede nu kan man mærke, at eleverne har det rigtig sjovt sammen, og det er jo meningen med ABC-dagen. Derudover skal vi også gerne ud og gøre hele Viby, måske lidt af Aarhus, gladere. Og jeg håber, at eleverne får en rigtig god dag. Så er vi samlet til ABC-dag, og det er en dag, vi ser meget frem til. Det er en alternativ skoledag, hvor man skal lære hinanden at kende på kryds og tværs af årgange. ABC-dag, det har været så mega fedt. Nye mennesker, masser af folk, der smiler. Første gear, anden gear, tredje gear sammen. Det er simpelthen så smukt, som det kan blive. Ja, vi har jo så haft ABC-dag i dag, og vi har rigtig hygget os i vores gruppe og prøvet at vinkle os sammen og hygge. Både en kasse bananer og Fakta, som vi har delt ud til en masse glade bilister i dag. Så det er bare gået super godt. Vi har været rundt og gøre folk meget glade ved at give dem søde beskeder, der er pakket ind i balloner, som de skal springe. Så det har været super godt. Men vores gruppe, vi var ude i Tranbjerg og skabe glæde, hvor vi gav slik og nogle gode ord til dagen til folk. Og der var mange folk, der blev meget glade, og mange folk, der havde nogle lidt sjove reaktioner. Men det var meget sjovt at komme ud og prøve. Det er